Hej folkens, og ja, det er meget vildt. Jeg vil bare fortælle jer, jeg lige har haft fødselsdag, ikke? Og jeg vil bare gerne fortælle jer, hvad for nogle gaver jeg fik. Og hvad for en gave jeg fik, som I vil blive virkelig glade for, jeg fik. Eller jeg håber det. Ja. Sådan noget, som jeg vil gøre, at jeg bedre kan optage og sådan noget. Okay. Vi slutter med de bedste ting, jeg har fået. Godt. Det første. Okay, jeg har bare fået alt muligt kattelegetøj, slik, bøger, alt muligt. Og til sidst så kommer... Ja, jeg har fået 2 katte. Den ene hedder Jack, og den anden hedder Peanut. Jeg tror faktisk også, jeg har fortalt jer nogle af gaverne i en anden video. Jeg tror, det er Willy spiller Y8 med sin kusine. Eller sådan noget. Ja. Og jeg har 2, og den ene hedder Jack. Han er grå og sådan lidt sort. Sådan. Ikke sort, han er gråsort og sådan sådan lidt hvid og sådan noget. Ja. Og den anden er kralfarvet og sådan lidt hvid, hvid, alt det der. Og han hedder Peanut. Og den sidste, som jeg håber, jeg vil blive glad for, jeg fik en helt ny computer med 8 GB. Den her har 2 GB. Så jeg bliver nødt til at slette så fucking hurtigt ting for mine Bandicam videoer. Og Bandicam, det er det her, det optager med. Og ja. Og ja. Det er det, jeg så vil sige. Altså, den computer er mega god. Altså, min far er sådan en computerekspert, så han ved, hvad det de bedste varer og sådan noget. Og han har købt alle nye ting, som der er meget bedre end den her computer. Så det vil overhovedet ikke komme til at hakke i videoer. Og måske kan jeg også komme til at jeg tror faktisk, jeg kan spille World of Tanks og World of Planes med det. Så ja, det var bare det, jeg ville sige. Og hej folkens.